Okay, hvad så her? Det kan Pure igen, og vi spiller med Two Guys igen, og det er episode 2 af Unturned med... Kom nu og sig et navn, mand! Hey, jo, man, det er Ford her. Altså, Michael, og... Kom nu! Jeg kender en. Ghost Rider her, som der hedder Michael. Perfekt. Nej. Nej, det er sgu da Ghost Rider, det er Andreas, mand. Nu giver du mig endnu mere lyst til at one-shot dig med den her shotgun. Hvorfor gør du det? Fuck off! Fik du ikke det? Nej! Ej! Jeg er rigtig tæt på jer, Okay, skal vi være med til dit loot? Tag den nu. Og min bue, jeg malker min pil. Den er Du kan få en dressing af mig. Ja, okay. Jeg skal så bare lige væk fra den her ø her engang. Michael, havde du også en kædesav? Ja! Det havde vi alle sammen, tror jeg. Hvordan havde vi? Hey, vent lige. Michael, det er en god start. Vi starter rigtig godt ud med, at jeg kommer til at nakke dig. Ja, men Kevin... Det var ikke med vilje. Det var fordi, du skød efter mig. Hvad? Gik du lige til angreb på den? Kevin, jeg kan se byen herfra. Hold den der. Jeg holdt den ikke, hvordan gik du også bare godt. Hvor er det henne? Vi er hen. Den der ø der med hotellet. Okay da. Der er sådan noget. Hey Michael, det er dig. Nej, jeg døde! Ej, seriøst, bare en god start, mand. Ja. Okay, jeg spawner også lige siden af den. Hvad med jer? Vi er spawnet over på det. Ja, vi står ikke halvvejs. Jeg har et stykke vej nu. Det har jeg ikke. Så meget har jeg ikke, fordi jeg spawnede på øen, og jeg er næsten der. Og det er irriterende nat. Spawnet over på den der hotelø. Okay. Det er også bare godt gået. Fucking god start. Først kommer jeg til at skyde dig. Så er der en big zombie. Det her er Ghost Rider, men han løber ikke så hurtigt, så han dør. Og da jeg gør det, så laver jeg en cirkel, men så rammer den mig 2 gange til sidst. Der ligger meget blod. Det her skal du se på videoen, mand. Blod. Jeg glæder mig til at se den her video her. Okay, det er respawnet. Michael, der kommer bare en creme ud af din mund pludselig. Ej, det tror jeg nok Kevin han redigerer ud. Det gør jeg ikke. Det er jo det sjove i det hele. Det skal vi. Enten det, Kevin, og ellers så bare gør ligesom de gør over i USA, så den der klassiske beep. Det tænker jeg også meget på. Skal vi bare sætte den på i stedet for? Det lyder så sjovt, I snakker. Jeg tror, det kommer til at være sjovt i videoen, det her I snakker om, og så kommer det bare til at ikke ske det der klip der. Er det her på den her ø her? Nej, ja, vi er over på den rigtige ø, men vi har stadigvæk, vi har... Hvor langt er jeg herhenne nu? Vi er henne ved en af farmene. Okay, men hvad for en er det derude ved farmen? Farmene? Så er I jo sindssygt langt væk. Nej, vi er henne ved den allerførste. Det er sådan lidt, hvis vi fortsætter lige over, så kan vi møde dig. Nå ja, det kan jeg godt se. Hvad med Big Zombie? Er den der stadig? Så nødt arbejde sammen. Den er væk. Ja, jeg kan godt høre den. Motormassakre, mand. Jo, I kan bruge motor, I kan bruge kædesav, men jeg bruger altså shirt. Jeg ser væk. Jeg kan se en bil. Jeg kan se. Lige sin gang. Jeg har på fornemmelsen, at jeg går den forkerte vej, mand. Det gør jeg ikke. Jeg har en fornemmelse, at jeg går altid 1%. Ja, okay, det gider jeg ikke at se. 0. Okay, så bliver det den der 0%. Og kør. Hvor langt kan du komme til? Hvor langt kan du komme uden for 1%? For 0%. Ja, den kommer ikke så langt. Jeg døde igen. Jamen, det var fordi jeg lånte din shotgun. Bare lige gøre sådan, så den dag, når det sender den her video, så bare lige start med at redigere det der ud, hvor det er der.
tænker Det sådan... er godt, Kevin, du får os til at fremstå uprofessionelle. Det er jo det sjove ved alt det her, der sker. Hvis du kan høre det, det er jo det sjove ved, at man siger, der klipper man og sådan noget. Og så griner vi, og så nakker vi hinanden og sådan noget. Det er jo det, der gør det sjove i videoer, hvis du ikke vidste det. Jeg har fundet bålet. Jeg kan godt se det. Jeg er lige død af Big Zombie, så I skal passe meget, meget, meget på. Jeg er derhenne. Men den er skadet. Men er mine ting der? Jeg vil på den. Jeg har taget din shotgun, ligger sådan lige ude for fodboldsbanen på den omvendte side af, hvor I døde. Vil det sige. Fordi jeg prøvede at redde mit liv med at låne den. Så meget kan jeg sige det. Ja, det er min ting. Min ting. Jeg har fundet alle mine ting igen her. Så meget husk du heller ikke larm. Du husk ikke at sige mamma. Lad nu være med at gå hen til den. Ved fodboldsbanen, hvor der ligger en shotgun, som der hedder Michaels. Hvis du finder den shotgun der, så giver du den til mig med det vunds. Ja. Michael har et lille problem. Big Zombie står midt inde i fodboldbanen. Forresten, Big Zombie står ved shotgun. Og jeg tror, den er meget skadet, fordi mig og Ghost Rider har stået med... Jeg har skudt 2 shotgun-skud på den, mig og Ghost Rider har stået med motorsav, så den er meget lav. Og nu døde jeg så igen. Michael, jeg prøver at lokke ham hen til mig, så kan du måske nå. Jeg spawner hen ved byen, næsten. Jeg prøver at tage flokken væk, så den ikke kan skade ham lidt for mig. Ja. Helvede, jeg blev kraftigt blevet beskadelig. Shit, jeg er blevet beskadiget meget nu. Shit. Det er du ikke den eneste af. Jeg bløder faktisk af en zombie. Ja, det gør jeg også lige for. Fuck, jeg kan ikke overleve her. Det overlever jeg ikke. Det her, det overlever jeg til gengæld faktisk. Så lad være med at gå og attack på den, hvis I gør det. Så nu har den ikke den flok. Det er en meget lang nat. Shit. Synes I ikke også, det er en lang nat? Jo, det er meget lang nat. Jeg glemte at sætte timer på igen. Hvad fuck? Okay, den sætter jeg også bare på et kvarters tid. Hvorfor glemmer jeg altid den der timer, der jeg kan I svare på det? Det er mange videoer, man ser egentlig, at der er nogen, der glemmer en timer. Jeg ved ikke hvorfor. Har I ikke set det? Jeg kommer tanke om det inde midt i videoen og sådan noget. Ja, det er lidt sjovt, ikke? Man glemmer altid timer. Det er ikke alt muligt andet. Det er timeren, man glemmer. For det meste. Altså, de mærkelige mennesker glemmer dem altid. Næsten. Ghost. Friendly. I got no... hvor er I henne? Hey, har I taget nogle af mine ting? Jeg har taget så mange af alle dine ting, som Jeg er lige bagved dig. Jeg kører derhen. Jeg kører derhen. Hallo. Fuck, jeg ser cool ud. Den der tilhører dig. Den der sovepose også. Den der også. Backpack. Det der de der bukser. Det der. Min backpack er den vigtigste. Ja, jeg har så også lige din bue og... Hvad med Big Zombie? Jeg bløder. Tag en... Ja, det har jeg lige gjort. Lad være med at køre zombierne over, det spilder benzin. Kevin, jeg har den. Shit. Jeg sagde, det var dumt at køre i bil. Så meget. Ja. Jeg synes, vi lige skulle... Har du givet mig alle ting? Min backpack. Nå, den har jeg. Hvad med mit tøj? Nå. Nej, det var ikke det der. Nej. Lol, den fik et skud, jeg har nakket den. Og du dræbte mig. Fordi at den... Sorry. Hvad stod lige der? Oh, dude. What's up? I can see you're friendly. What speak you, dude? Dude, what speak you? Han svarede mig ikke. Det var det her med. Men han svarede mig ikke, så jeg skød ham sgu bare. Lige. Det var så godt, det er stort set alle, der bare ikke svarer dig, de dør bare. I kan have shotgun, jeg har lige fundet en shotgun. Fuck, hvor fedt, man. Så har du en shotgun, hvis du kan finde ud af at bruge den. Jeg vil lige tjekke lige efter en gang, om det er en shotgun, eller om det er et havgevær. Ja, 2
Ja, okay, så er det et havlgevær. Det vil jeg faktisk... Ja, det vil jeg faktisk også meget gerne have. Hvad? Kevin, er det dig, der har på night vision goggles? Night vision goggles. Inde i huset, her kan jeg se. Hvad snakker du om? Au, jeg Ja, jeg har et par night vision goggles på mig lige nu. Nej, det var ikke mig. Okay, jeg tager hans quest på. Er der noget pige? Må jeg godt... Jeg synes selv, han skal beholde sit havlgevær. Jeg synes selv, han skal beholde det, sådan så han har... Fordi han er ikke så god til crossbow, vil jeg sige. Så nu må jeg godt få din crossbow. Må jeg godt få din crossbow egentlig, dude? Du er ikke så god til det, Lemmy. Jeg dør nu, så... Jeg tager bare lige Kevin, faktisk dine solbriller, de ligger herovre. Enten er det dine, eller så er det Andreas'. Mine solbriller, hvor? Nej, det er ikke mine. Dem har jeg på mig, har jeg ikke? Nej, det er løgn. Har jeg solbriller på mig? Det kan jeg ikke se selv. Hvor er det her? Nej, du har ikke... Prøv lige at kigge en gang på mig. Hvor er det henne? Prøv lige at kigge en gang på mig. Nej, de er væk. Ja, okay, nu er jeg meget længere. Jamen bare det... Night vision goggles. Nej, de... Okay, det gør jeg. Dine glasses. Det gør jeg. Sunglasses. Jeg skal bare lige have lavet den her. Okay. Hvordan dine ting, det har en god forklaring på. Vi beholder Fordi dem. der, vi vil sørge for, at du ikke mister dine ting. Okay. Vi gør det jo ikke ondt, men vi gør det jo en god tro, mand. Ja, men havlgevær... Så kører vi i den her bil her. Den virker ikke. Hey, jeg har fundet en person. Er det Jeg dig? har en hand grenade. Ej, det er helt... Jeg kan nakke dig på et... Tænk på, at jeg kan headshot en med den her crossbow her. Det kunne du se. Så skal du headshot alle andre end mig en gang til. Hvis du gør det, så bliver du den næste person, der jeg rent faktisk snakker. Det var så sjovt at se dit lig. Sjovt. Jeg er klar over, hvor ufedt det var. Og det var sådan en god start på videoen. Jeg kommer til at lage dig. Det kan være til at skyde dig i starten. Fuck, det var en nice video. Ved du hvad, Kevin? Jeg tror, jeg har fundet overskriften på din video. Drenge, nakker, drenge. Nej. Ja, jeg er tæt på. Jeg tænker mere pro-killer nakker friendly guys. Ja, jeg har nakket dig, og så nakket en anden friendly. Jeg er tæt på. Ved du hvad? Er I stadig i den samme by? Ved du hvad? Kan du stå stille nu? Hænderne op. Hænderne op, eller bukserne ned. Hænderne op, eller bukserne ned. Sådan er cool. Hands up. Jeg er helt ved fodboldbanen. Og your boots down. Hands up, or your boots down. Hands up. Hands up, or your boots down. Jeg ved ikke, hvordan det er. Du holder klik inden, og så højre klikker du på den. Hey, der er mine solbriller. Hvor er I henne? Jeg kan ikke finde jer. Det var ikke den, du skulle klikke på. Du skal først klikke på, hvor du slår. Og så kan du se nogle valg, ikke? Hey, en military knife. Ja. Men det kan jeg så ikke se en skid af, fordi der er... Okay, jeg tænker altså snart, vi skal videre. Jeg tænker ikke, vi skal være her. Jeg tænker ikke, vi skal være her i hele 2 episoder. Jeg har det ting her, jeg går lige herud på asfalten. Ja. Shit. Åh, Jeg kommer snart. Spoolman, some bitches over here. nogen der kan komme ind og hjælpe mig. Jeg kan ikke. Jeg skal Jeg kan heller ikke lige. Okay. De dræber. De slår os sammen dobbelt. Shit. Okay. De børster mig. Sådan der. Ja, men I her, jeg har nogle boots og det der. Har du den der shotgun der? Den der Nej, grøn jeg der? ved fandme med den på bundegården. Hvorfor i alverden var du dog også så dum at gå derind med den? Ja, jeg prøvede at komme ud af bundegården. Ellers blev jeg kørt på. Lev.
blev kørt. Så jeg tror, vi skal sige... Ville køres ned. Man går jo ikke ud på vejen, men... Hvor er med resten af tingene? Okay, jeg har... Det får du 6 bare. Ej, alle mine piler, de er spawnet, så nu har jeg kun én pil. Ja, okay. Jeg har en sandbag her. Jeg tænker lige en gang, da jeg lige tager det af de her skud op, der jeg har. Jeg malker jo mine magasiner. De ligger stadigvæk det hen, hvor det var, du døde. De var ikke så vigtige. Mine magasiner. Hvad fanden er det her? Hvad fanden er det her? Hey Mini, I have your chainsaw. Ja, hvorhen døde jeg? Kan du ikke lige vise mig det, så kan jeg lige hente det. Jo, prøv lige at vente lidt, Mini. Her er your chainsaw. Okay, vi skal videre. Ja, jeg skal lige Nej, hente Mini, han skal lige have sin max. Det vil han åbenbart have, din knægt. Og jeg er pæn. Mini, du døde derhen. Det viser heller ikke, hvor shotgun er. Okay. Din trøje er faktisk også. Okay, vi går hen til den der kæmpe ø, der er derude, tænker jeg. Og holder lejr lidt. Prøv lige at vente, hvilken kæmpe ø hentyder du til den der? Den lige bag Radget Strandbro over til den. Den omvendt, den vej. Seriøst, mand, der er meget Andreas lige kommet fra. Kan vi ikke lige så godt til at gå op mod aircraft? Der er ikke en skid. Jeg spawner op. Jamen, det er også den her vej. Det er fordi op ved airporten, der spawner jeg, der er ikke en skid loot. Der er faktisk ikke meget op ved airports, vil jeg sige. Kun military base og sådan noget. Jeg har en pil og en. Jeg går hen og henter shotgunnen. Ej, hvor er du nu? Hvorhen går vi hen, hvis jeg nu skulle finde jer? Ja, vi går over til den der ø der, hvor det var. Den der hotel der, hvor det var, vi tog på en plads. Nå, okay. Det var dumt at gå hen til en farm alene, vil jeg sige. Og lad dog knægten, han har jo brug for noget erfaring. Michael, skal du have den eller ej? Vil du have den eller ej? Det kan jeg jo Ja. Man kan... Hvad, det er ikke den vej, den er. Det ved jeg godt, men er det der, hvor du er over? Ja. Jeg tænker, det er hurtigt at svømme. Faktisk så vil jeg nærmest våge at påstå, at det måske bare er et smule hurtigere at gå. Så går du bare. Nej, du har lagt ret i det hurtigere sådan. Nå. Og hvad det er rigtig flot med mig. Du skal se det næsten. Solen skinner. Ja, Kevin, jeg har jo også sat alting op på ultra. Ser det godt ud? Ja. Men Mine, ved du også, hvilken en af farmene, der var du døde på? Ja, den første. Den første. Og hvad for et tyder du på for den første? Det synes jeg i hvert fald gik lidt hurtigere. Jeg har en pil og en bue, og jeg er ved at dø. Skal jeg skyde? Skal jeg skyde random? Eller hvad skal jeg gøre? Pas nu på. Der tager jeg. Fishing rod, mand. Den tror jeg lige engang. Kevin, jeg har til at jeg kan hjælpe dig en gang her. Jeg dropper lige noget af det bedste her en gang til dig. Jeg har 2 på mig. Jamen nu har du så 3. Okay, hvis du finder en fiskestang til mig, vil jeg sådan. Nej, jeg har ikke nogen pil mere. Okay, er det min pil? Kevin, jeg har din kædesave også. Nej, nå, okay, den vil jeg godt have. Har du bare stjålet den? Nej, det var det du døde, mand. Så jeg samler jo alt. Hvad det er. Ja. Er der en fiskestang? Campfire. Pis. Jeg vil godt have en fiskestang, så jeg kan fiske. Nu vil jeg gå herud en gang og så prøve at fiske. Må jeg ikke fiske efter dig, så kan vi deles? Jeg har nemlig opgraderet i fishing. Min fiskestang. Jeg kunne også bare have taget den zombie. Jeg vil også prøve... Nå, Zombie! Jeg tror faktisk, at du kan spawne i. Jeg kan ikke spawne ting. Zombie! Kom her. Skal man ikke bare bruge noget snor eller noget jern?
skræmt ikke. Nå, jern! 3. Det ved jeg ikke. Du skal højst sandsynligt bruge snor og stiks. Højst sandsynligt tænker jeg, at vi går op til byen. Jeg har en pil, en bue. Nu tager jeg chancen. Med at gå derop alene. Det er en chance, det tager du jo. Fordi Michael, han skal bare fiske. Nej, jeg holder op med fisk. En fiskestang! Vi ses, mand. Jeg skal ned og fisk. Er de virkelig? Der er ikke rigtig så stor chance for at få bid. Nej, jeg tænker bare, at vi kører herfra lige om lidt. Ja, jeg har fundet en hvid sovepose. Tag den med, fordi jeg holder lige bilen her. Og så, Jeg kører efter lige noget mere tøj omgang her. og så fisker jeg lige indtil du kommer. Det kunne være sjovt at fiske. Ja, men jeg tænker også... Jeg er nemlig master til at fiske med pokeballs. Kom så, fisk! Okay, den skal kastes meget længere. Det var langt. Okay, det er faktisk... Hold nu kæft, mand. Er det bare mig, der synes bare, der er lots of campfires over all? Det er kedeligt. Fedt. Godt så. Jeg skal vi køre nu? Jeg er lige om 2 sek, synes jeg, vi skulle til at køre, så... Jeg skal lige have noget medic-stof på mig selv. Er du klar? Hvor er du henne omkring? Andreas, han er over ved en af farmene, sagde han. Hvad hedder den farm? En af de to... Hvad starter den med? To sidste. Hvad starter den med? Er to- Hvad starter den med? Hvad? Hvad starter den med? Det hedder W-I... Okay, tjek lige om der er noget benzin på den bil. Det er ikke så det er der ikke. Det ligner sådan en bro, der er nogen der selv har lavet, ikke? Sådan lidt. Jo. Okay, jeg må se hvor langt jeg kan komme. Hvad det er, man skal bruge for vedligeholde sin fiskestang. Du skal bruge jern. 3 stykker jern og noget metal range. Ved I hvad? Når vi lige kommer hen til den der ting, så skal vi slutte af, fordi at den har altså lige ringet kvart over. Ja. Når vi kommer hen til ham. Der er ikke så meget procent tilbage, så jeg ved ikke om vi kan nå det. Fordi han skulle løbe selv. Er du derhenne selv? Nej, jeg blev pludselig blevet teleporteret nu. Og skal vi ikke så bare slutte af mig og Michael eller det? Det gør jeg ikke bare nu. Michael, vi holder det her, fordi at... Eller vi holder, når den går død, tænker jeg. Jeg tænker, kan du ikke bare køre ned på den farm der? Jo, den er lige ud, hvor han døde med shotgun. Den kan vi sgu godt lige nå. Wow, det er faktisk held. Jeg troede ikke, vi var så tæt på. Jeg hader at køre ud på marken, kan du jo se. Ja. Det er mit svageste punkt. Okay, nu er der 0% om 3. Nu er der 0%. Vi kan ikke køre mere. Watch. Vi tjekker lige byen her. Åh! Der er en! Tag shotgun frem! Ja, jeg reloader. Fik du ham? Ja, jeg blev nakket af en anden person. Okay. Heldigvis så er jeg ikke så langt væk derfra. Det er jeg heller. Der er en anden, der har shotguns. Okay. Måske godt lige have sagt, det var Kan du ikke løbe hen til den første farm? Den farm, der er lige siden af dem, vi kørte hen. Hvor vi kørte ind i tingene. Kan du komme der rigtig hurtigt? Ja, jeg er på vej derhen. Jeg er faktisk ikke... Fordi så kan vi nemlig lige slutte af sammen. Andreas? Ja, Okay, hvor er du henne? Kom ind. jeg er åbenbart blevet teleporteret til den anden farm, der er langt væk fra jer. Okay. Nå. Men Kevin, fik du dem dræbt, eller du døde af dem? eller Jeg hvad? døde jo også, og dem jeg døde. Det var derfor, jeg sagde, at de havde våben. Jeg var den første, der døde. Ja, men... Det var lidt irriterende, at Andreas ikke havde sagt, at der var nogen, at de var bevåbnet. At der var nogen der. Jeg troede bare, han sagde, at han døde. Det var
Okay, jeg har et crossbow med en bue, en pil, et shot, et die. Er det ikke sådan, man siger? Fordi hvis jeg rammer dem, jeg ved jo, hvor de er. De er nok hen med vores lute. Ja, det er faktisk sådan, du kan jo lave headshot på dem. Ja, men jeg fandt lige en crossbow til. Okay, jeg kan faktisk, jeg kan se dem. Jeg kan se gården. Okay, jeg løber op til dem. Jeg kigger lige en gang, der står en lille bil herude. No person gas, man. Men jeg har fundet nogen heroppe. Hold nu kæft, hold nu kæft. Jeg, Kæft, jeg, mand. jeg sidder med nogen. De står passiv. I'm friendly, man, I'm friendly. I'm friendly. Friendly! Jeg er død, og nu er jeg... I'm friendly, please, don't. I'm friendly, dude. Can we get a blood? Han er sød! Fuck, mand, jeg er her langt væk. Hey, Kevin, kan du ikke også lige spørge om det? Kevin, er du derhenne? Jeg døde. Op på verandaen? Jeg døde også. Det var faktisk spild af dressing. Jeg spurgte, om jeg kunne få blod. Så gav de mig blod, og så nakkede de mig. Lidt spild af dressing, ikke? Nå, jeg tænker, vi slutter af her. Tak for dig. Vi ses. Fortsæt god dag. Vi ses. Prøv slutter af. Hej, jeg var glad for, at I så med. Og jeg vil fortsætte med sådan nogle her videoer her med clips og sjov bleep og troll phrase og sådan noget. Og redigering. Og jeg er meget stolt af, at I ser med. Så jeg håber, I vil like. Og flere af sådan nogle videoer her. Vi ses. Fortsæt god dag. Hej.